Magnus, 3 ud af 3, det går jo helt godt indtil videre. Ja, det er jo perfekt, kan man sige. Det kunne ikke gå bedre lige nu. Hvad er det egentlig, der sker i sådan en ishockeykamp? Altså, der må jo være en dynamik, der ligesom kommer ind. Er det et spørgsmål om at læse dynamikken og spille med på den, eller er det bare chancers spil? Nej, jeg vil mere kalde det er playoff hockey. Det ruller sådan lidt frem og tilbage, og det gør det hele tiden. Altså, det er sjældent, man vinder en playoff-kamp også med 3 cifre, men også større. Så man skal være klar, når man får de chancer, der kommer, fordi der kan ikke være mange i en playoff-kamp. Og i dag er vi skarpe her til sidst, så det var helt perfekt. I forhold til de sidste par hjemmebanekampe, der har vi jo set 2 hattrick fra Mathias From. Manden, han er jo gal. Det er han. Nej, From er den bedste spiller, der er i Metal-ligaen. I hvert fald lige PT. Og nok også ud over det. Altså, hans kreativitet, den er speciel. Det er færreste, der har den, og så den evne, han har til at sætte den ind med sin skud. Der er ikke mange, der har den, altså ikke engang i udlandet. Så vi er bare glade for, at vi har ham på vores hold. Næste kamp, det er på fredag, det er i Herlev. I kan lukke det hele der, eller i hvert fald lukke den første del af slutspillet. Hvad skal vi se frem til? Jamen, altså os som hold skal se frem til alle de fantastiske fans, der tager med. Altså uden dem er det svært at gøre det, vi gør lige pt. Det er Danmarks bedste fans, vi har med rundt, og det beviser de hver gang. De vinder på tribunen, og så gør vi alt, hvad vi kan for at vinde på isen.